Hej, så tilbage. Det der Pinglavin, også kendt som Kasper. Og måske ikke er kendt som Kasper alligevel. Men ja, jeg er tilbage med endnu en episode. Episode 5, tror jeg nok. Ja, det må det være. Af min Let's Play Minecraft. Hvad hedder det? Sidste gang, der var jeg nede og finde hekse derovre. Og der fandt jeg nogle kyllinger, og dem har jeg så transporteret herhen. Og se, hvor nuttede de ser ud. Hold da sygt. Okay, så det vi skal gøre i dag, det vil nok være... Har jeg fået kodet mit jern? Nej, jeg fik 26 jern ned i den der mine. 26 effing jern. Det er ret vildt, og jeg er sulten. Dejligt. Så jeg tror ikke vi har brug for at gøre så meget, underjordisk for lige for tiden. What? Er lige blevet nat? Nej. Det er... Jeg troede det var ved at blive dag. Det mener de ikke, vel? Så bliver jeg nødt til... og jeg har fundet ud af, hvad en peony er. Det er en blomst. Hvis I ikke allerede vidste det. Det er da ikke en peony. Eller det er en oxydaisy eller en azurblød. Det er en azurblød. Nå, den har jeg plantet her. Det var den her, jeg manglede. Vi havde nogen oxydaisy. Jeg troede lige vi ikke havde nogen. Sådan der. Og vores have er fuldendt. Så det vi skal gøre i den her episode, det vil jeg nok sige var, at vi skal få smeltet det her jern, lavet af sådan en iron pickaxe. Nej, det vi skal, det er... Ja, vi bliver nok alligevel nødt til at gå ned og mine. Ser det ud til. Jeg vil bare have undgået mine, fordi jeg har minet så meget. Jeg har minet hele 2 episoder. Og det er meget. Det er 40 minutters film. 40 minutter har jeg været nede i en mine. Det er slet ikke til at holde ud. Og det er ikke engang 40 minutter, fordi jeg har også været oppe. Det ser desværre ud til, at jeg bliver nødt til at gøre det. Så jeg skal lave mange iron pickaxe, fordi jeg kommer til at gå ned i dybet. Har jeg en spand? Ja, det har jeg. Jeg har en spand lige her. Spand. Okay. Underligt, det gik ud af det. Jeg har 20 XP, så jeg skal ned og få mig noget... obsidian. Og så skal jeg... Undskyld, jeg er lidt langsom. Jeg skal ned og have noget obsidian, så jeg kan lave en nether portal, og jeg skal have et enchanting table. Så jeg overhovedet kan overleve dernede. Hvis jeg ikke kan se edderkoppen, så er han lige der. Nej, jeg kan nok ikke se edderkoppen. Men... ja, så... Jeg har noget jern. Dumper lige alt mit lort ned i den her kiste. Tager lige noget kul, så jeg kan lave nogle flere... Jeg har ikke brug for flere fakler. Azurblød. Det her mad har jeg brug for i den grad. Oxydaisy, spider eye, sunflower, seeds. Sådan her. Sådan der. Sådan der. Og mad. Men jeg tror faktisk før, at jeg gør noget som helst, så laver jeg en ovn til, fordi de her kogingsproces, det går alt for langsomt. Det gider jeg simpelthen ikke vente på. Wow, jeg er god til det her. Nu skal ovnen stå. Ja, det var ovnen, jeg smed. Der. Hold kæft, kyllinger. Tak. Okay. Ja. Jeg får faktisk lige en idé. Fordi jeg har ikke nogen fansgate her. Så jeg skal komme ind til kyllingerne. Jeg har svaret. Lave en fansgate. Også. Jeg tror jeg ved hvorfor der var hekse, men jeg er ikke sikker. Jeg tror det er fordi at Minecraft har bugget, og at heksehytten faktisk er under jorden. Teorier. Men det er ikke nok at have teorier. Man skal have beviser. Og nu kan vi gå ind til kyllingerne. Der er lag. Hej kyllinger. Jeg ramte lige midten. Brug. Hej kyllinger, hvordan har I det? Jeg skal lige slå noget fra. Sådan der.
Det må jeg undskylde. Det er bare sådan, så jeg ikke kommer til at slå dem ihjel lige pludselig. Så ja, når det her... Når vi har kogt det her med, så går jeg ned af miner. Så skipper jeg lige til det tidspunkt. Og jeg er klar. Sådan der. Så er tid til at gå ned i min mine. Det ser ok ud. Vi skal bare vente lidt. Nu går jeg ned i min mine igen. Forhåbentlig så kommer der ikke noget at slå mig ihjel. Det ville være rigtig surt. Helt seriøst, det ville det faktisk. Jeg har ikke lyst til at dø med 20 XP. 21 XP. Det kan I selv se. Og jeg fandt jern. Wow. Vi er 5 minutter inde i filmen, og jeg har fundet jern. Og pro er jeg lige. Jeg er rigtig pro. Ja. Yeah. Tror jeg nok. Okay, længere ned. Vi skal helt ned i sindet. Helt ned i jordens kerne. Okay. Wow. Så vi går længere ned og håber på et eller andet tidspunkt at ramme case system. Hvis ikke vi gør, så bliver jeg irriteret. På et eller andet tidspunkt må vi da ramme noget. Jeg vidste vi ville ramme noget på et tidspunkt. Det var bare ikke lige været forestillet mig, at vi ville ramme. Come on, på et eller andet tidspunkt må der være et grottesystem. Er I helt stille? Der er lava. Og lava er det samme som grotte-agtigt. Vi er på 14. Når vi kommer... Okay, vi er ret langt nede. Så vi skal til at passe på. Jeg tror, det er den her vej, lavaen kommer fra. Eller ikke den vej, lavaen kommer fra, men... Okay, jeg bliver bare ved med at grave nedad. Redstone. Jeg fik et chok. Jeg tror, måske kan vi lige replay mit chok. Hvis ikke, ja. Vi håber bare, vi kan replay mit chok. Redstone. Måske kan jeg lave en eller anden redstone mobfælde ting. Og var jeg glad for, at jeg lige havde bygget en pickaxe til. Hvor jeg så er den er der. Hvis jeg ikke havde gjort det, var kul. Var jeg blevet nødt til at gå op igen og crafte en ny, og jeg har ikke lige lyst til at gå op igen. Ja, jeg tror vi er på en fin dybde nu. 9. Undskyld, kan jeg knap. Sådan der. 9 det er en fin dybde. Så vi Så vi miner bare lige ud og håber på et eller andet tidspunkt at finde en grotte. Og hvis vi ikke finder en grotte, så ja. Så ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre mig selv. Fordi jeg har lyst til grotter. Jeg har derimod ikke lyst til kul. Det har jeg rigeligt af. På alt det der. Jeg har 12 kul og 5 jern. Jeg kunne dog godt have brug for noget kul for at få XP. Men nej, det spiller pickaxe. Vi fortsætter bare lige ud. Håber på at finde en grotte. Hvis ikke vi gør, så bliver jeg sur. Ja. Jeg har ikke lyst til at vide, hvordan jeg er, når jeg er sur. Der er åbenbart ikke noget den her vej. Jeg blokerer lige af, og så leder jeg efter det der lava. Det var opad. Det er tæt herpå. Så jeg graver lige ind til siden. Okay. Shh.
Det er den her vej. Ja, det er ned den her vej. Fordi hvor der er... Ja, jeg fandt det. Jeg er bare for god, var. Jeg er bare alt for god. Og det er, hvad hedder det? Og så er der obsidian til alle. Yeah! Og jeg tror faktisk her er nok obsidian til, at vi kan, hvad hedder det, lave en nether portal. Ellers er der ikke, men jeg har ikke nogen diamond pickaxe, så jeg kan ikke mine det. That sucks. Jeg skifter på det der redstone. Det var underligt. Okay, så vi fandt lavaet. Vi gjorde af med det. Og jeg får så det, hvis jeg ikke får det der stykke. Skub det hen til mig. Ja, sådan der. Så vi fik ikke nogen diamonds. Det var ikke noget særligt stort grotte system, kan man sige. Man kan også lade være med at sige det. Det kommer ind på ens behov. Se, der var jeg lige ved at dø. Jeg tror faktisk, lad os sige selv. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, der er nok. Der er faktisk nok til både. Ja, det er dejligt. Så det skal jeg huske. Når jeg får diamonds, så er det her, at du kan komme til nether. Jeg tror, jeg går op herfra. Der må være en grotte, der er meget nemmere at komme ind i. Ovenpå. Op på jorden. Jeg fandt desværre kun redstone. Til gengæld fandt jeg tonsvis af det. Så jeg kan lave... jeg kan lave en eller anden ting af redstone. Bygge et eller andet af redstone. Jeg kan lave dispensers. Jeg kan lave ting, der automatisk farmer kyllinger. Jeg skulle nok have tænkt over lidt før, at jeg ødelagde lavaen, fordi man kunne måske have brug. Man kunne måske have haft brug for 3 lavaen. Men nej, jeg er ligeglad. Så vi skal brænde det her jern. Vi putter ny kul i. Sådan der. Og så går vi... Vi laver først lige en ny pickaxe, fordi... Ja. Men vi aldrig hvornår man får brug for en pickaxe. Sådan der. 2 nye pickaxes. Ready to go. I brænder bare, og der var en kylling, der lagde et æg. Mange tak, kylling. Og vi går igen. Så det var den her vej, at der var, hvad hedder det? At der var en grotte. Tror jeg nok, det var. Ja, det var den der vej, at der var de der hekse. Og jeg er ikke sikker, men jeg tror faktisk, de der hekse kan droppe redstone. Så hvis der er spawnet endnu en, så er jeg rigtig glad, fordi de er nemme at nakke. Og de giver en god loot. Ja, der spawner en til. Nej, der var creeper, som lige de spawnede. Hvis I ikke nåede at se den, så må jeg hellere spole tilbage. Der står en zombie dernede, som jeg måske kan jage ud i lyset. Og der er en grotte der. Epic. Ja, dø du lige. Dø. Nej, jeg har været dernede, okay. Jeg har været her. Der er noget gravel. Og måske kan jeg få nogle seeds ud af det her. Eller, ikke måske, fordi det kan jeg jo. Krise! Og creeper, okay. Ready for the epic battle. Kapow! Oj, kun 3 slag. Og den gunpowder faldt herned. Vent, har jeg været hernede? Wow.
Sygt, mand. Jeg tror, jeg går på lidt af et adventure nu. Hvor er solen? Den her, hvilken vej går den? Den går nedad. Så jeg må... Hvad er det der? Ikke noget som helst. Jeg har så lyst til at dræbe den der gris, men jeg må ikke. Fordi det er dårlig karma at dræbe grise. Derimod er det ikke dårligt karma at dræbe køer. Hvis bare jeg havde noget, noget weed, så kunne jeg lokke dem herhen. Men det har jeg ikke. Hvordan skete det der? Nobody knows how. Der er roser, og der er køer. Jeg vil nakke jer. Sådan der. Hvordan kan et stensvær virke så godt? Okay. Okay, jeg troede bare lige, det var en 5. Noget, der var fucked up, men det var bare en own. Oj, der er en grotte her. Jeg vidste, der ville være en grotte på et eller andet tidspunkt. Til gengæld har jeg et lille problem, fordi jeg har ikke noget svær. Enderman, jeg kigger ikke på dig. Enderman, jeg gider ikke være din ven. Endermania. Okay, så jeg skal have noget træ, så jeg... Vent, har noget træ. Nej. Så jeg bliver nødt til at få fat i noget træ, så jeg kan lave en... Hvad hedder det? Her er egentlig ret dejligt. Så jeg kan lave en... crafting table. Så jeg kan lave et sværd, så jeg kan mine. Okay, de næste 5 episoder bliver nok også af mig, der miner. Men jeg finder jo hele tiden nogle nye års. Tror jeg nok. Jeg er ikke sikker. Måske gør jeg ikke. Måske er det bare mig, der er dum, og jeg sidder fast i en blok. For anden gang i hele den tid, jeg spiller Minecraft Survival. Jeg har ikke brug for nogle af blomsterne. Det her sted ser altså også ret flot ud. Men det er ikke her, jeg skal være. Jeg skal ind her. Ned her. Og så skal jeg... Nak Enderman. Er den der stadig? Jamen, der er en edderkop. Der er en zombie. Der er lys. Men hvad? Ah, okay. That's the answer. Det svarer på, hvorfor der er lys. Kommer der noget herfra? Nej. Så laver jeg bare lige mit crafting table nu. Doink. Okay, så jeg skulle have... Nej, hvor er jeg god til det her lige nu. Jeg skulle have et sværd. Bum. Helt nyt sværd. Og jeg er... ready to go. Hobo. Godt. Lad os det afsted. Der var jeg den anden vej. Og det bliver også nat nu, så det er perfekt tidspunkt, at jeg kommer ind i ly. For monstrene skulle jeg lige til at sige, men det er jo ikke... kommer ikke i ly for monstrene, fordi... Ja. Monstrene er jo stadig. De er faktisk... kun lidt mindre. Men de er her stadig. Sådan der. Det er han. Mange tak. Fortsætter den her ned. Det gør den sgu. Sig ikke, det er en blind. I hate you. Det var ondt, det der. Det var altså... Like, hvis I synes, at det var ondt. Ej. Comment og skriv, det var ondt, hvis I synes, det var ondt. Hvis I ikke synes, det var ondt, og det bare var naturligt, og det var mig, der var dum, at gå ned ad vandfaldet, så skriv, du var dum, Kasper. Eller Pinglervin. Ej, det behøver I ikke. I er nogle douchebags, hvis I gør det. Fordi jeg kan godt lide mine videoer. Og jeg gider ikke have folk under munden. Det gætter jeg sådan set på, at de fleste ikke vil have. Men hvorfor er der en ting dernede? Det var underligt. Hvorfor hører jeg en ko, der hele tiden lyder? Hold kæft, ko. Så ja, jeg bliver nødt til at stoppe her. Og sige, det var det for denne episode
episode 5 af Let's Play Minecraft. Jeg har brug for noget kul. Ses.